I begyndelsen af ugen var der på Stewarts konto minus 15 kroner og 8 øre. Han indsatte mandag morgen en tjek på 426 kroner og 90 øre. Tirsdag morgen indsatte han endnu en tjek på 100 kroner. Hvor meget var der på Stewarts konto efter den anden indsættelse, altså efter begge indsættelser? Han starter altså med en negativ saldo. En negativ saldo betyder, at han har overtræk på sin konto. Han skylder faktisk banken penge nu. Heldigvis sætter han penge ind på sin konto, så han faktisk får en positiv saldo på sin konto. Han starter altså med minus 15 kroner og 8 øre. Og til det lægger han 426 kroner og 90 øre. Og så tilføjer han endnu 100 kroner. Så han startede med minus 15 kroner og 8 øre. Og til det tilføjede han 426 kroner og 90 øre plus 100 kroner. Så det er i alt 526 kroner og 90 øre, han sætter ind på sin konto. Hvor meget har han så på sin konto nu? Han startede med at skylde 15 kroner og 8 øre, og så tilføjede han 526 kroner og 90 øre. Vi kan visualisere det ved at tegne en tallinje, hvor det her er 0. Han starter på minus 15,08, men tilføjer 526 kroner og 90 søre. Det her er 15,08 til venstre for 0, og det er, hvor meget han skylder, og til det tilføjer han 526 kroner og 90 søre. Jeg tegner det ikke i det rigtige størrelsesforhold, men til det tilføjer han 526 kroner og 90 sører. Slutbeløbet, som bliver positivt, bliver 526 kroner og 90 øre minus 15,08. Og derfor bliver det den længde lige herover. Det er så meget, han har stående på sin konto til sidst. Det bliver 526 kroner og 90 øre minus 15 kroner og 8 øre. Det bliver, vi skriver det lige igen, vi har byttet rundt på tallene, men det er præcis det samme. 526,90 minus, når vi lægger et positivt tal til et negativt, er det det samme som at trække det negative tal fra det positive. Minus 15,08. Jeg vælger lige en anden farve. 526 kroner og 90 øre minus 15 kroner og 8 øre. Lad os se. 0 er mindre end 8, så vi skal låne. Vi låner fra 9-tallet, så står der 10 her, og 9 bliver til 8. Vi låner fra starten, så alle tal for oven er større end dem for neden. 10 minus 8 er 2. 8 minus 0 er 8. Vi har et komma her. 6 minus 5 er 1. 2 minus 1 er 1. Og 5 minus ingenting er stadig 5. Stuart har altså 511 kroner og 82 øre på sin konto.